ikke siden månelandingen har så mange mennesker siddet klinet til skærmen som i dag. Det er one small årsopgørelse for man, but one giant momsrapportering for mankind. Vi skal simpelthen dyste i ESG, i kundesamtaler og i dataanalyse. Der er ikke så meget andet at gøre end at trække gardinerne fra og ja, faktisk trække så meget som muligt fra og byde velkommen til Danmarks næste revisor. I Danmarks næste revisor dyster kendte danskere om at vinde et skrivebord hos Deloitte. Men først skal de forbi de skarpeste revisorer i branchen, Sumit, Aida og Henrik. De kan gå i både spagat og splitmoms, og de sidder klar med en af de to domme, Deloitte eller Deloitte. Så er der ESG på menuen. European Song Gong Test. Nej, det er faktisk ikke en melodikampri med gong gong, og det er derimod Environmental, Social og Governance. Nu skal vi kigge fremad og kigge på bæredygtighed. ESG bliver en super stor og vigtig del af det. Hej så. Hej. Så er det Danmarks næste revisor herinde. Hvad tænker du om det? Jeg er så spændt, men jeg går også ind til den her opgave med en vis portion selvtillid, vil jeg sige. Sara Bro er tidligere svømmer, men i dag er hun på dybt vand, for hun prøver at blive Danmarks næste revisor. Hvad betyder ESG for dig? Jamen, det står for elektricitet, salg og grundøkonomi. Hun ligner en, der går til opgaven med krum hals. Man ganger E'erne med S'erne, så man ser, hvor meget elektricitet, der er blevet lavet i forbindelse med salget. Noget af det sværeste i verden er at gange kilowatt-timer med krone. Ja. Jeg har lige en lille udfordring lige nu. Okay. Ja, hun er på dyb vand, og det er jo godt, når man svømmer, men det er ikke så godt, når man er revisor. Ellers jeg må bare vise det bedste, jeg har. Men det er jo også rigtig relevant stadig for altså, jeg tror, der kunne være en fremtid for hende som revisor. S er lige mod G. Bruger I også selv meget? Nej, ikke. Det går ikke rigtig godt. Sara, vi har voteret her nu. Jeg tror godt, hun kunne være Danmarks næste revisor. Vi er jo på jagt efter de allerskarpeste knive i skuffen. Og vi elsker alt det, du kommer med. Lige bortset fra fagligheden. For os bliver det desværre et det er løgn. Det kan være, at man går over til nogle af de andre konkurrenter nu. Ja, det er måske det bedste. Tak. Sara blev desværre ikke Danmarks næste revisor, men måske bliver du. Og husk det så, alle sammen, det er kun pirater, der må grave skat ned. Vi andre skal betale den.